stoppe dir das Produkt, sühnest du ihr gern nur allein in den Tee. Sekundenskatt, for what for storm, den her samling er sjælden som for, alle vil sige om mig, hun savner ingenting. Jeg har små ting, men også de større. Jeg har 10.000 ting eller flere. Vil du have dig en dims? Jeg har 40. Og hvad så, når nu jeg ønsker mere? Jeg vil godt se, der hvor mennesker bor, har en idé om at se dem danse, gå på de hersens tog. Hvad var det ord? Jo, B. Hælen jeg har, jeg var ikke spor. Nej, der skal ben til at løbe, danse, slenter på gader.